Vi har lavet nogle pejlemærker, som vi nu ved hinanden også støtter, og det er vigtigt, og det er selvfølgelig alt andet lige jo meget også vigtigt, at der er en fagbevægelse, der bakker op om de pejlemærker for byen. Jeg samarbejder med dem, jeg vil samarbejde med, at der er selvfølgelig ikke nogen, der sidder hverken i baglokalet eller andre steder. Det, vi har skrevet på det stykke papir, det er det, vi politisk mener, og der er andre, der deler det med os, så det er vi glade for. Og spidskandidat Per Berger Rasmussen, godmorgen. Godmorgen. Først og fremmest, hvem er det, der har skrevet det her valgprogram? Er det LO? Det er ingen tvivl om. Det er LO, der har skrevet det her valgprogram. Det er LO, der har formuleret de der 13 politiske punkter. Og så har de bedt de tre partier, som de normalt støtter sig op af, til at bekræfte, at de også er enige i LO's 13 punkter. Jeg samarbejder med dem, jeg vil samarbejde med, at der er selvfølgelig ikke nogen, der sidder hverken i baglokalet eller andre steder.